Rasmus, hvordan ser du sådan en kamp med dig, når I spiller mod et Superliga-hold her? Jamen, som jeg har sagt til mange andre medier, så er det ikke et Superliga-hold, vi spiller imod i dag. Det er jo Nordsjælland, fordi vi er ikke i Superligaen, og det er jo pokalkamp, det her. Så jeg ved godt, at de normalt spiller i Superligaen, men vi har forberedt os på at skulle spille mod Nordsjælland, og det gjorde vi. Og jeg så det, at vi havde regnet med, at vi skulle se et Nordsjælland-hold, der var meget på bolden, som er dygtig på bolden, meget boldstærke. Og vi skulle passe på med, at vi ikke kommer til at løbe for meget efter dem. Og det synes jeg, vi lykkedes rigtig, rigtig godt med i første halvleg. Lidt ærgerligt over, at vi ikke får scoret på nogle af de chancer, vi har. Vi har det tre, vi har på træværket i første halvleg, og det er pivhamrende ærgerligt, at vi ikke får banket en af dem ind. Fordi så havde det været lidt lettere at stå i vores formation, og så lade Nordsjælland spille foran os. Nu kommer de så desværre til at få et mål lige inden halvlegen. Og det gør så, at vi er nødt til at komme lidt længere frem. Vi er nødt til at gå højere op og presse dem. Vi er nødt til at gå op og forsøge noget længere frem på banen. Og det gør, at de får mere plads, og vi bliver strakt ud som hold. Så der kommer de desværre til at spille lidt rundt om os. Og det så vi så i anden halvleg, hvor det gik stærkt, og vi kom til at blive strakt for meget ud. Og det straffede de, og det gjorde de med to mål i anden halvleg. Så det var lidt ærgerligt. Nej, men jeg ved ikke. Altså, vi skal spille en anden måde, en anden form for fodbold i anden halvleg, fordi vi skal op. Vi ved jo godt, at vi kan ikke bare stå dernede og vente på, at de kommer, og så kan vi slå kontra. Når de får en 1-0, der er lidt mere afventende i deres spil, så spiller de jo med Stockholm, der falder ned i bagkæden, og så står de dernede og holder på bolden og vil gerne have os frem. Og når vi så kommer frem, jamen, så er de så kan spille udenom os. Så derfor, fordi vi kommer til at spille på lidt en anden måde i anden halvleg, så kommer selvfølgelig også det løb mere. Vi bliver, som jeg sagde før, strakt ud som hold, og det kræver nogle længere løb. Og derfor kan det godt være, at vi går hen og bliver lidt trætte. Men jeg synes nu ikke, at det er sådan, at vi var så trætte, så vi så underliggende ud på noget tidspunkt. Egentlig synes jeg stadigvæk, at vi holder kadencen langt, langt hen i anden halvleg. Og man kan se, at vi også får scoret til 3-1, og tæt, meget tæt på at få scoret til 3-2 også. Og måske endda også, hvis vi så har fået det 3-2-mål, være tæt på 3-3 også, i og med, at vi har den her på overlæggeren dernede, og så har vi den, som Høgh dribler ned til baglinjen. Måske ud over baglinjen, måske ikke, men desværre, så bliver det i hvert fald annulleret det mål.